den har ikke været umiddelbar. Kunne ikke se hinanden klar. Så vi hoppede ud i vandet, fordi i det skib kunne vi ikke blive. Så vi svømmer bare, vi svømmer bare, vi svømmer bare væk derfra. Og vi drømmer bare, vi drømmer bare, vi drømmer bare videre. Ja, vi svømmer bare, vi svømmer bare, vi svømmer bare væk derfra. Og vi drømmer bare, vi drømmer bare, vi drømmer bare videre. Hvad motiverer? Intet gratis serveret. Livet er uspecificeret. Leverer bevægelse uden kurs. Det er ikke absurd, ingen ved hvad under os lurer. Men vi kan altid skifte diskurs. Så vi svømmer bare, vi svømmer bare, vi svømmer bare væk derfra. Og vi drømmer bare, vi drømmer bare, vi drømmer bare videre. Ja, vi svømmer bare, vi svømmer bare, vi svømmer bare væk derfra. Og vi drømmer bare, vi drømmer bare, vi drømmer bare.